For fremtidens skole synes jeg, at differentieret undervisning er meget vigtigt. Det betyder, at læreren giver forskellige undervisning til niveauet for hver enkelt elev. Det vil sige, hvis en ikke er særlig stærk i f.eks. matematik, så får man det lidt nemmere end dem, der er meget stærke i det fag. På den måde så bliver alle udfordret på hver sit niveau. Og undervisningen bliver aldrig kedelig. Der er nemlig mange elever, der synes, at man ikke får noget ud af undervisningen, fordi det enten er for svært eller for nemt. Og så er det, de bliver forstyrrende for resten af klassen. Ja. Det er ikke, man udvikler, eller man bliver lært til sit fulde potentiale, og at det er vigtigt, at den enkelte elev kan få den undervisning, som han eller hun skal have. Eleverne skal have den højst mulige faglighed, de kan. Det skal blandt andet ske ved at udnytte det fulde potentiale, en elev har, således at eleven ikke bare falder hen med kedelige kopiark og andre opgaver. Vi synes, at linjefag det er rigtig vigtigt at have på en skole, da det på den måde kan fange den enkelte elevs interesser, og ikke gøre sådan, at der er elever i klassen, der keder sig, og derfor forstyrrer i undervisningen og ødelægger det for de andre. For eksempel, hvis en elev har meget interesse for teknologi, så have noget med computer og programmering og sådan nogle fag. Vi foreslår naturlinjer, sproglinjer, teknologilinjer osv. Køge vil gerne udvikle sig til at blive en science-by. Det vil sige, at vi bliver nødt til at styrke vores naturfag, hvilket vi også synes lyder meget spændende. Fordi at der kunne komme flere læger, der kunne komme flere dyrlæger, man kunne udvikle teknologien. Og for eksempel så, at man laver noget nyt, i stedet for bare hele tiden at tænde for en gasbrænder og varme noget vand op, så vil det være bedre, hvis du får lov til at lave alt muligt andet, og har det sjovt i timerne, og virkelig bliver udfordret på det, du kan, og det, du ikke kan, for at få det lært, og naturfagene skal det i hvert fald styrkes. Der skal mere teknologi ind på skolerne. Eleverne skal vende sig til at bruge den teknologi, de alligevel kommer til at bruge, når de kommer ud i samfundet. Vi kan lige så godt starte med at vende dem til at bruge ny teknologi allerede i folkeskolen. Jo før de starter, desto mere erfaring har de, og desto bedre er de til det, når de kommer ud i samfundet. Så bliver de mere produktive, og det er bare godt for samfundet. Det er rigtig vigtigt, at man har tryghed i skolen, og at du har tryghed til dine lærere, dine klassekammerater og alt, hvad du har. Det er vigtigt, at du har trygheden til at gå rundt, at du kan fortælle dine lærere det, du føler, og hvis du har problemer, f.eks. derhjemme. For eksempel er min søster blevet meget alvorligt syg, og lærerne har støttet mig rigtig meget igennem det, og især mine klassekammerater. Jeg har følt mig tryg, når jeg er kommet i skole, fordi de har hjulpet mig så meget igennem det. Hvordan får man kvadratroden af 9? Emil. Det ved jeg ikke. For at finde kvadratroden af 9, skal man finde det tal gange med sig selv. Det er 3. Det er 3. Det er rigtigt. Hvor ved du det fra? iPhone. Det er vigtigt at være tryg i sine sociale omgivelser for at være en del af fællesskabet. For at være en del af fællesskabet bliver du nødt til selv at tage initiativ, være social og være åben. Det vil helt klart give dig mere tryghed. Har I set den der nye film? Ja.
mange elever er bange for den her skolereform. Men er det nu alligevel så slemt? Vi har snakket med en masse elever rundt omkring i Køge Kommune om, hvad de egentlig synes om den her skolereform. Vi synes egentlig, at de fleste idéer om den her skolereform, de lyder ganske fornuftige, men der er nogle ting, som undrer os, såsom kommer det til at få konsekvenser for os elever i udgangsskolen, i de større elever, at de yngre elever skal til at have fremmedsprog som tysk og fransk tidligere. Kommer det til at have konsekvenser, sådan så når vi engang skal til 9. klassens afgangsprøve, så kommer vi til at være lige så gode, fordi at vi skulle gå ned i timer, fordi de skal til at have fremmedsprog tidligere. Det kunne vi godt tænke os at få at vide. Vi fik jo fortalt, at med længere skoledage, så medførte det også længere pauser, og så prøvede vi at diskutere lidt, hvad vi vil bruge de her pauser til. Vi vil bare have 2 lange pauser eller en masse små, og vi blev enige om, at vi kunne i hvert fald bedst tænke os at udnytte dem sådan, så vi fik flere korte pauser i løbet af den her lange skoledag. For vi føler ikke, at 2 store lange pauser vil hjælpe os på den måde. Det vil være bedre med små pauser. Vi synes, der skal være pause mellem hver timeskift, så vi har mere energi til de timerne, der kommer bagefter. Ja, det er rigtigt. Det synes vi. På den måde så kan vi få mest ud af undervisningstimerne og få et break, så vi lige kan samle op på alt det, vi har lært i den foregående time. Jeg synes, den nye skolereform er totalt åndssvagt. Jeg mener ikke, at man lærer mere af flere undervisningstimer. Derimod så mener jeg, at man bør fokusere mere på kvaliteten af de enkelte timer. Jeg mener heller ikke, at man skal tvinge folk til lektiecafé. Jeg mener, det skal være frivilligt. Okay. Hvad regner I med, der kommer til at ske? Nu får I jo ekstra timer. Ja, det kommer nok til at ske. Fritid? Ja, mindre fritid og... Regner I med, at I får flere lektier? Ja. Hvor mange flere? Tonsvis. Tonsvis. Nej. Du skal starte i udskoling, ikke? Jo. Tror du så, at det bliver meget hårdere end det? Altså, end når andre har startet udskoling nu, hvor der kommer en ny reform? Bliver nok en smule hårdere. Glæder jer til, at I skal starte i 7. klasse, hvor reformen starter? Ja, lidt. Nej, ikke så meget. Hvad tænker I så om at måske få den der varierede skoledag med alle mulige forskellige timer? Det lyder okay. Ja. Vil I så gerne have de der 45 minutters idræt eller bevægelse hver dag, ud over både frikvarter? Ja. Hvad glæder du dig mest til, når du starter i 8. klasse? Jeg glæder mig. Det betyder så 9. 9. klasse. Jeg glæder mig til at lære mere, fordi der er nogle fag, jeg synes, jeg godt kunne blive bedre i. Jeg glæder mig til de nye timer med de der forskellige ting, med forskellige folk. Jeg tror, det bliver det sværeste, når du skal op i... Nogle af de fag, som jeg ikke er så god til, så det der ekstra motion. Jeg har ikke så vild med motion. Jeg synes, målene i den nye skolereform er gode, men jeg synes, fremgangsmåden er dårlig. Ja, fordi på sådan en lang skoledag bliver man til sidst træt i hovedet, og man kan ikke koncentrere sig. Jeg synes, det er en tosset skolereform, fordi at, man lærer lige så meget i at være i skole, som det vil jeg nu. Ligesom. Jeg synes, at den nye skolereform, jeg er dybt uenig i måden, man udfører eller prøver at komme frem til målet. Men altså især den med, at man skal have, altså man foretrækker store mængder af undervisning i stedet for kvalitetsundervisning.